TikTok for eksempel, der begyndte den jo at gå ret viralt. Der var rigtig mange unge piger, der lavede dansen til sangen og sådan noget, og så er der sikkert nogen, der er blevet findet. I hvert fald så blev den banet for TikTok. Lægger jeg på endorfiner, svøbt i lander ligesom beduiner, vi kan nå himlen af omvej. Jeg hedder Yakuza, og jeg har lavet sangen MDMA. Jeg har altid fået at vide af min far, som jeg så ikke har snakket med nu i snart 12 år. Men jeg har altid fået at vide af min far, hvordan en pige skulle være, en god pige skulle være. Og det var meget begrænsende. Og det er slet ikke mig. I forhold til sådan seksualitet og vise min krop, det tror jeg også er en vigtig ting for mig. Det er 2021 for helvede. Altså jeg synes, det er meget, meget, meget vigtigt, at man som kvinde kan få lov til at se ud, tage på, gøre, hvad fuck man vil, sige hvad man vil. MDMA handler om kærlighed og sex, faktisk sex, og ikke om stoffet. Du gør det fuldkommen fænomenalt, vi flytter ud det som MDMA på mine laner, kan man få dig i baner. MDMA beskriver følelsen af at ligge og lige have haft sex. Fuld af endorfiner og lykkelig, afslappet, totalt sådan satisfied. Altså, der er rigtig mange, der misforstår sangen og tror, at den handler om stoffer og handler om MDMA. Og jeg tænker, det er måske også svært, hvis man sidder nede i Kina og læser MDMA og ikke forstår dansk, og så tænker man bare, shit, remove this. Jeg har siddet med rigtig mange labels og har sagt, fuck, hvor er det fedt, at du både kan synge og rap, men hvordan skal vi lige brande det? Hvordan skal vi sælge det? Og det har fået mig til ligesom at tænke sådan, hvis du ikke sidder med hænderne over hovedet, og du ikke har det for vildt over det, så skal vi jo heller ikke arbejde sammen. Jeg vil jo også gerne finde nogen, som virkelig tror på mig og virkelig ser potentialet. Og jeg kan godt forstå, at man er bange for noget, man ikke har set før. Fordi der er jo ikke rigtig set en artist, en kvindelig artist på dansk territorie endnu, der både synger og rapper. Men så har jeg det sådan lidt, okay, men hvis du ikke har set en Porsche før, så lad mig tegne den for dig. Jeg føler mig ekstremt empowered at kunne udtrykke mig, som jeg gør, og kunne klæde mig, som jeg gør, og lave videoer, der udfordrer. Altså sådan, der er ikke noget, man ikke kan, bare fordi man er en pige. Det håber jeg, at andre piger vil se, høre min musik og tænke og tage med sig videre.